Nej, vi har brændt det i spanden, det er fint nok. Det er der også fint af. Du reagerer på den her, så er du en herre. Okay, kan du forklare mig, hvad det er, der sker rent juridisk set, når du gør det der? Ingenting. Ingenting? Vi anerkender ikke noget som helst. Det er passivt samtykke. Det er ikke, hvad der står herre på. Det du gør nu, det er passivt samtykke. Kontraktret. Aftale om det. Hvad skete der lige med mig? Som modstand mod kongemagten er nu grundloven. Sådan der. Viser vi ved at brænde vores stemmeseddel. Vi vil have Danmark tilbage. Sådan der. Vi brænder ikke vores stemme. Vel grundlov. Men for politikere tager skriver Sådan der. Nej, det var ikke over. Vågn op, Danmark! Det er en rigtig dejlig følelse at gøre det her. Fandme godt. Ind i midten med dig. Ja, kom her. Ind i midten. Der er næsten Der røg de første nogle af vi har selvfølgelig håbet, at alle Det var det der valgkort. væk med det. Gerne, hvis de ønsker et demokrati og et folkets system, hvor at mennesker bliver behandlet ordentligt, og hvor man ikke tyranniserer os, gør befolkningen til sine slaver og undersåtter. Som vi tydeligt kan se, at det, som har reelt er tilfældet i Danmark, gennem et meget korrupt og sygt system af løgn og hemmelighedskrammeri. Det er sådan forestiller os, at kender jeg, hvor vi er. Og medier, som er fuldstændig manipulerende Det kan vi så se. og Det er det så ikke. på ingen måde fortæller sandhederne. Purer og svindler og lyver og bedrager befolkningen.